I'm the ghost of Stardom. Bring in the stars. I fuck with Bruno Mars. Og han begynder nu om 4, 3, 2, 1. Han satte sig på at slå sin moster kusines fætters nabos nevø rekord. Usain Bolt. Kan han nå det? Du fik en altså Ghost of Dawn, kan jeg lige låne dig? Kan jeg låne dig en gang her? Hvordan? Du har lige tabt, tror jeg. Hvordan har du med, at du lige har tabt? Åh ja, du har lige tabt. Jo, det lå korn, mand. Vi tager sammen, ikke? Du tabte, du rød med sidste plads, jeg er ked af det. Du rød med det. Er du godt klar over, at jeg vandt? Det er godt korn. Du tabte. Hvor mange sekunder tog jeg den på? 17 sekunder. Hvor stemme? Nu går han i gang med sine aggressive udfordringer. Nu skal vi til at passe på. Nu kan jeg godt komme op. Jeg tror, det er navnet Stardom Ghost. Hvad?